lå ikke så langt. Nej. Han kommer tilbage til. Det er jo faktisk svært at følge ham. Hvor kommer han henne? Der. Hvad siger du? Der er godt nok fart på ham. Hvad? Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Ja, ja. Det er dejligt, ikke? Ja, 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 det er dejligt. Nej, Blække. Nej. Du må ikke røre den, vel? Det er om du klør dig op ad den. Ja. Åha. Åha. Åha da. Ja. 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 Ja.